Det er jo ikke sjovt, at du ikke tager noget billede. Det er rigtig sjovt. Der er en bliver optaget. Det bliver optaget. Tis. Okay, du optager. Ja. Hvor langt har du gjort det? Lang nok tid til din sang og sådan noget. For jeg har accepteret, at det er en kejle. Ej, de holder væk. Det bliver godt YouTube-stuff, det her. Ej, Lige der på det der står faktisk. Ja. Mit hår. Heidi, fuck af! Heidi, lad nu være. Heidi, stop for helvede. Jeg er stoppet. Vi skal filme Baki. Vi skal filme... Baki! det er nye kamera, det der. Det er nye kamera. Han ser sejt ud. Så er rigtig opmærksomhed. Anne. Lad os se, at vi har skidt på gangen. Se, vi tæller rigtigt. Det er lort! Skidt og lort over det hele her. Der er til noget. Vi er med på vores video. Ja, sving! Vink. Der er kamera. Der er kamera på. Vink! Sig cola til din cola. Silikone til din cola. Det var et rigtig interessant video. Det er fordi, der er den rigtig... Ej, der er den reklame med at sige Jolly til din cola. Silikone til din cola. Martine til din bagdel. Sofie. I got you on tape. Martine er grim! Og det er jeg også. Hey, det klipper vi ud, det der. Okay. Martine, hun er mega overlækker, ikke også? Ej, det ved jeg. Ja, Martine. Ej, jeg ved det godt. Prøv at se, jeg er lækker. Lækker. Malle. Martine. Find mig. Det er en meget lang og kedelig video, det her. Ja. Og vi har endelig fået Malle til at være med på den. Sker der? Her er jeg, Saki Boy. Saki Boy. Saki Boy. Saki Boy. Til Malle. Sådan der må du ikke søge i Rusland, Malle. Nej, fordi nu så må du... Så det kan vi ikke på i Rusland. Martine, se Malle. Martine, du skal filme Malle. Fætter 1. Jeg er ikke fætter 1. Jo. Ej, Anne ligner mere. Hvad ligner du så, Heidi? Jeg ligner... Den lille fede dreng. Jøde. Nej. Jeg ligner... Chigeline. Det er vores nye jøde. Catwalk. Her er vores nye... Vi har fået en ny jøde i klassen. Prøv at lade vise din jødehat. Hvem kan lave catwalk? Det er en jødehat. Hvem kan lave catwalk? Skal vi se, om Shane han kan lave catwalk? Jeg vil godt nok lige bedømme, at han ikke kan finde ud af at lave den der pose, vel? Står i sådan en lille dyr. Nok ligesom... Det er sådan her, man gør. Vogue. Jeg er en omvendt bodyguard. Jeg presser dig hen på problemet.